Der bor for mange mennesker på jorden, og vi har ikke flere råstoffer tilbage. Vi er allerede løbet tør for krom, og krom er kun en af de få råstoffer, vi er løbet tør for. Mange råstoffer, som for eksempel bly, tin og guld, er også sluppet op. For eksempel sjældne jordarter og metaller, der er meget efterspørgsel på, vil vi også snart løbe tør for. Forbruget af råstoffer er 10-doblet, siden man begyndte at tale om rummet. Problemet kan løses ved at sende en tredjedel af jordens befolkning til Mars. Det vil gøre, at der ikke bor for mange mennesker på jorden, og på den måde kan man også skaffe en masse råstoffer tilbage til jorden. Nogle af menneskerne, som skal derop, skal arbejde for at få nogle af de gode ressourcer tilbage til jorden, så vi kan leve godt her. De andre skal bare være fuldstændig normale mennesker, som bare skal leve deroppe på præcis samme måde, som de ville have gjort på jorden. Det var planen, at vi ville sende mennesker derop i år 2025, men vi har gået og ventet på den teknologiske revolution, som gjorde, at vi kunne lave de fartøjer, som skulle flyve menneskerne til Mars. I dag er Mars og Jorden meget forskellige fra hinanden, og man mener, at dengang solsystemet og planeterne blev skabt, der lignede Mars og Jorden hinanden med deres atmosfære og deres overflade. Man mener også, at have fundet ud af, at Mars har haft et magnetfelt og en atmosfære, ligesom Jorden har. Men Mars' atmosfære er forsvundet, og det gør, at overfladetrykket er blevet så lavt, at der ikke kan eksistere flydende vand, eller mennesker ikke kan overleve. Menneskers blod, det koger nemlig ved lavt blodtryk. Spørgsmålet er bare, hvorfor og hvordan den kolde atmosfære er kommet, og hvorfor at magnetfeltet er væk. Forskere har fundet ud af, at det måske kan være solvinden fra solen, der kommer med ca. 300 km i timen, og det kan så være det, som har ødelagt atmosfæren og alle de andre ting. Det er fordi, at Mars' skjold er meget tættere på planeten i forhold til Jordens skjold. Skjold opstår, når solvinden rammer atmosfæren, og da Jorden har en stor atmosfære, har skjoldet lagt sig langt væk fra Jorden, og da Mars næsten ingen atmosfære har, så kommer solvinden rigtig tæt på og skader mange af partiklerne. Allerede i 2018 sendte vi de første køretøjer og udstyr op til Mars. Senere kom de testflyvede boliger og solpanelerne. Så indtil nu har vi en robot, som har været i gang med at istandsætte byerne på Mars. Mars vil blive indrettet ligesom på Jorden i forskellige byer og stater. Men på Mars skal de kun tale et sprog, og det er engelsk. Byerne er nu færdige og klar til, at mennesker kan flytte ind. Spørgsmålet er bare, hvordan vi vil transportere alle de mennesker frem og tilbage. Men det har vi fundet en logisk måde på. Da vi i 2014 undersøgte, hvor lang tid det ville tage at rejse til Mars, udregnede vi det til cirka at tage 6 måneder. Men de sidste 10 år har den teknologiske udvikling gjort, at vi har udviklet et meget større fartøj, der kan rumme mange flere mennesker, og det vil flyve cirka 86.000 gange stærkere, så rejsen vil kun cirka 3 minutter. Vi vil have 3 fartøjer i omløb, så folk kan rejse frem og tilbage, når de har lyst. Vi har fordelt de 3 fartøjer ud i 3 verdensdele. Den ene står i Tyskland, den anden i Rusland og den tredje i USA. På Mars er vi ved at udvikle en måde, som vi kan plante planter på. Og hvis det kan lade sig gøre, vil der være meget større mulighed for, at vi kan bo deroppe. Så behøver vi ikke fragte for eksempel mad derop, og så vil der være meget mere plads og tid til, at vi kan fragte mennesker. Det vi er ved at udvikle er en cylinder, som ligger ned. Der vil komme til at ligge 2 ved hver by. På den måde skal der dyrkes mad, så vi ikke behøver at fragte det op på Mars. Lige nu finder vi en masse råstoffer på Mars. Der mangler mange råstoffer på jorden, og derfor sender vi mange af dem til jorden. For eksempel er det meget svært at finde helium-3 på jorden, så det sender vi derfor til jorden igen. Mange vil nok mene, at man vil dø med det samme, hvis man kommer ud af et rumskib, men der er også heldigvis en løsning på. Mennesker bliver udstyret med en totalt tæt rumdragt, og deres huse bliver totalt tætte, så når de er inde i husene, behøver de ikke bære rumdragt. De bliver nødt til at bære rumdragt ud for husene, da atmosfærens tynde lys gør det umuligt at trække vejret. Vi har prøvet at udvikle en slags kuppel, som vi vil have mennesker skal leve i, og indtil videre er den ikke klar endnu. Så behøver astronauterne ikke at bære rumdragt, når de går uden for deres huse. Vi regner med, at kuplen vil være klar om cirka 3 år. De fleste huse på Mars er små kapsler, som er blevet sendt op og afprøvet for cirka 10 år siden. Vi er netop i gang med at udvikle en kuppel, som gør det meget nemmere at leve på Mars. Men desværre er de ikke nået at blive færdige og sendt op endnu, da de først skal afprøves. Så lige nu er vi ved at lave en ny by deroppe, som skal stå klar, når kuplen skal derop.
Byen skal indeholde fødevarebutikker, tøjbutikker og alle de andre butikker, som også er på jorden. Kuplen vil også gøre sådan, at man ikke skal vakuumpakkes, eller drikkevarerne ikke skal drikkes af sugerør. Kort sagt er det ligesom at leve på jorden. Det her det er så sådan, at de nye byer på Mars de kommer til at se ud. At man kommer til at bo inde i sådan en kuppel, så man lever fuldstændig ligesom på jorden. Ja. Hernede, der kommer vi til at dyrke mad. Det bliver dyrket ind i små kupler og rør og sådan noget. Og så her, der kommer der til at være et vandværk, hvor det er, at der bliver lavet, altså vand bliver opbevaret. Og så her, det er elværket. Det der, hvor elen er. Og så den her oppe, det er sådan en tv-antenne, kan man vel kalde det. Altså, det er den, som gør, at man kan se tv og alt det der. Og alle de her ting her, de har nævnt, det er alle de ting, det er kun til den ene by. Den har hver by. Altså, der ligger for eksempel en by her og her. De har også præcis de samme ting. Ja. For at man kan komme ud og ind af byen, uden at man lukker noget af det der luft ind, så har vi lavet sådan nogle udgange. Der er en her for eksempel til en anden by, så man kan både køre ind i dem. Men så midt på, der er der sådan nogle udgange, som man kan gå ind i, så man så kan komme ud, uden man lukker luft ind. Men når man så går ud af dem, så skal man huske, at man skal have en rumdragt på, fordi ellers så dør man med det samme, man kommer ud. Og det er sådan her, at vi tænker, at de fleste byer, eller alle byer på Mars, kommer til at se ud om 3 år. Vores konklusion er, at planeten, som engang lignede Jorden, men mistede sin atmosfære på grund af solvind, er nu klar til at modtage liv. Vi er ved at skabe en verden mere som Jorden, hvor mennesker kan flyve op og leve deres liv, så befolkningstallet vil blive tilpasset Jordens størrelse. De nye lynhurtige fartøjer står allerede klar, så hvis alt går efter planen, vil de nye byer stå klar på Mars om 3 år, og vi vil ikke have mangel på råstoffer langt ud i fremtiden.